Hej så, og velkommen til den her Go Fishing video, hvor vi tager ud for at se, om vi ikke kan fange et par hornfisk eller to. Det er blevet maj måned, og det er topsæson for hornfiskene. Og vi har allerede fået de første meldinger om, at hornfiskene de har indfundet sig her i Danmark. Og stort set faktisk helt vejen rundt om Danmark. Grejt, vi bruger til det, jamen det er sådan en stang inden fra Go Fishing AT299, hvor alle simpelthen kan være med. Der får man både stang, hjul og line og det hele, og det kører helt eminent og er perfekt til hornfiskene. Den har en god ryggrad, så vi simpelthen kan få dem op, for eksempel hvis vi står her på molen, og simpelthen lige skal løfte dem op den halvanden meter eller to meter op. Så bruger vi nogle forskellige blink, gerne med lidt farver og lidt glimmer på, og så selvfølgelig de her silkekroge her, som kroger helt fint, og hvor alle kan være med, også nede i de helt små alder. Udover de her blink her, der kan vi også finde på at bruge nogle flod, hvor vi simpelthen putter et sillestykke på. Det elsker hornfiskene, og de lapper det i sig, og med en meget lille trækrog. Jamen så kroger det helt fantastisk. Men vi går ud og så ser, om vi kan få et par hornfisk. Så følg med og se, om vi kan få lidt. Den hurtigste og mest effektive måde simpelthen at komme i gang med det hornfiskeri på her, det er simpelthen ved sådan en grejsortiment, blinksortiment. Her der får man fem forskellige farver, fem forskellige mønstre. Og der er både nogle, som er lidt tykkere i det, og nogle, som ligner en tubis. Så man har simpelthen farver og former i alle slags. Så der skal man egentlig bare bruge nogle silketråd, og så er man egentlig godt kørende. Som sagt, så er de her silkekroge her helt eminente til at fange hornfisk med. De sætter sig som sagt ind i deres tænder, og kan overhovedet ikke komme fri igen, lige så snart de er kommet på. De er lette at montere, og selvfølgelig så bliver man ikke selv krog af dem, hvis uheld skulle være ude, og man rammer sig selv. De kommer i vel af forskellige farver, men det er simpelthen bare at prøve noget forskelligt på dagen. En farve kan være god den ene dag, og en anden farve kan være god den anden dag, så det er bare med at tage et par stykker. Så er der sgu fisk igen. Den her gang her, der var det på silketråden. Og hvis vi lige kan få styr på den her, så kan I se, at det også er yderst effektivt at fiske med. Mega fedt. Som I kan se her, så er der altså en grådig hundfisk, der bare har slugt den her silketråd her. Og som I kan se, så sidder den altså rigtig, rigtig godt fast, og den kan faktisk ikke trækkes af den her måde her. Måden man egentlig får den af på, det er, at man trækker faktisk baglæns. Man trækker baglæns. Og så kan man faktisk trække den af igen. Og så kan I se, jamen så kan den faktisk bruges igen og igen og igen. Helt perfekt. Nu har jeg fisket med det blink her, og den her silketråd i et godt stykke tid. Man har så ikke mærket noget på den, og det er også begyndt at filtre en lille smule. Så det er et godt tegn på, at vi skal til at skifte farven, så vi muligvis kan finde fisk på en anden farve. Måden vi afmonterer den på, det er sådan set egentlig ved at fjerne de to springring fra hinanden, ved at køre dem ud igennem hinanden. Således. Så finder vi en af de andre farver, som vi tror på. Og ligeledes, jamen så kører vi egentlig bare de to springring sammen, og derved monterer vi dem. Det er super hurtigt og super effektivt, og det er altså vigtigt en gang imellem at få skiftet sine farver, fordi nogle dage, der er det bare det ene, der virker, og det andet virker overhovedet ikke. Så nemt er det altså at skifte sin silketråd. Fingrene er smurt ind i hundfiskeskæl, og det er altså et godt tegn på, at foråret det er for alvor at komme i gang her i Danmark. Og der er flere fisk derude, det kan vi næsten være helt sikre på, så det er bare om at komme ud og fiske igen. Som sagt, så er der andre måder at fiske det her hundfiskeri på. Nemlig med sådan en flod her, og et lille bitte sillestykke. Måden man egentlig gør det på, det er, at man har et velkastende, f.eks. et bombarderflod. Det kunne også være et bobbelflod. Man skal simpelthen bare kunne kaste den ud af, og så selvfølgelig lade den drive enten med strømmen, eller lade den ligge. Efter det her flod her, så har vi en line på omkring en meters penge, hvorpå der er påsat en lille bitte trækrog. Og selvfølgelig sat et lille sillestykke i den her trækrog her. Den lille bitte krog, jamen den sikrer som sagt, at fisken den bliver utrolig godt kroget. Og sådan en hundfisk, der kommer forbi et lille bitte sildstykke som det her, jamen den kan simpelthen ikke lade være med at glubre det i sig, fordi det ser bare lækkert ud for den. Så det kan være utrolig effektivt at fiske med. Så er vi altså spændt op med en hundfisk, og det er god lige. Arh, den farter sgu egentlig meget godt. Vi er kommet ud på en mole, hvor vi egentlig står relativt højt oppe. Og derfor er det altså vigtigt at have en stang, som godt kan løfte lidt. Og som I kan se her, så er det altså en super fin hundfisk, der altså bare har slugt sillestykket. Det er foråret, når det er allerbedst. Når nu man har fanget sådan en hundfisk her, så som man kan se i det tilfælde her, så har den simpelthen slugt krogen og sillestykket helt ned i maven. Og derfor så kan det være meget svært at få sin krog ud igen, hvis altså ikke man har en kniv eller så videre med, så man kan sprætte fisken op på stedet. Derfor så er sådan et værktøj her enormt godt, som er en krogløser. Måden det fungerer på, det er sådan set egentlig, at man tager sin krogløsner, følger linen hele vejen op, indtil man finder krogen,
holder fat i krogen, og så trækker man den egentlig baglæns ud. Derved så trækker man faktisk både krogen og sit sildestykke ud igen. Og nogle gange, jamen, så kan man faktisk genbruge sildestykket igen, hvis altså det stadig er intakt og kan bruges. Jeg bruger en trækrog, en super skarp og meget lille trækrog, som sikrer, at krogen den sidder super godt fast på fisken og kan penetrere det her næb her, som faktisk er ret hårdt. Måden jeg skærer de her sildestykker her på, det er egentlig ved at skære dem i sådan en trekantet form. Det sikrer, at den har en yderst bevægelighed nede i den lille ende hernede, og så kan man altså sætte krogen fast heroppe. Det gør man egentlig således ved, at simpelthen bare stikke de to spidse kroge her ind i det øverste del af sildestykket, og så har man altså en enkeltfri heroppe, som sikrer en super god kroning. Og det kunne I se, det virkede helt fænomenalt. Super nemt og effektivt fiskeri. Det kræver ikke ret meget. Et godt blink og lidt silkesnor, og så er det bare lige ud af landvejen. Fantastisk fiskeri for hele familien, også for børnene. Får ikke fingrene i krogen. Ah, det er fedt det her. Kom afsted!